Hvad du? Skal du egentlig på uni, eller hvad fanden vil du? Dus. I kan godt høre mig, ikke? Hvad vil I holde her? Jeg tager gerne lang, hvis der ikke er nogen, der gider. Jeg kører et ben rundt her. Hvad så er du, Tweety? Altså, hvorfor siger folk ikke noget? Jeg stod lige og gunede. Det er ikke folk for, ikke? Nice. Oh, sorry, det er min fejl. Det er team damage igen. Må jeg se nogen? Du er varm i dag, Tweety, hva'? You are on fire. Har du muted dig selv, eller hvad? Jeg ved ikke, hvorfor folk ikke siger noget. Jeg står lige og stener. Hvad laver du? Nej. Jeg siger heller ikke noget. Ja, klart du gør, mand. Jeg tror, han drikker OC. Giv ned med den. En anden tager min kold i midten hurtigt. Hvad du, så sker der? Giv kold i Muted, midten. dus. Hvad? Apartment sidste. Gå for den. Gå for den. Nice. Orphan, det hedder sgu da apps, det der. Det er jo ikke apartments eller sådan noget. Ja. Og inde til balcony. Var det ikke dig, så? Ja, det var mig, der Apartments er bare et langt ord, ikke? Det er på apps. Ja. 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 Han er i apartments. Han er i apps. Come on. Han er i lejlighedskomplekset. Han er allerede dræbt, inden du nåede at stå i sige ordet færdig, mand. He's in apartments, boys. Okay, slap af. Der må ikke drilles. To midt, mand. De er så low, mand. Info De er dus. oppe i midten. Står og venter på et eller andet i midten. Jeg smukker lang af. Ja, vi står lidt og venter på dem. En apps. Inside. Kort. Apartments. Lejlighedskomplekset. Minipet. En bøjler. Pros never fake. Noget af den Discord der. Jeg tror, det er dus. Jeg ved ikke, om det er fordi hans Discord ikke virker ordentligt eller andet. Hvad sker der, dus? Ja, jeg prøver at lade det efter med Discord, jeg vil lige tage det ud. Ja. Fuck, ja, jeg synes lort at sige, jeg ved ikke, hvad der sker. Dame. Ja, allerede.
mange. Det er så to her! Ja. Jeg skal aldrig leave med det her sæv. Nej, det er min fejl. Der er ingen oppe ved dig. Ej, jeg er til min. Fuck, jeg er til min. Han virker også bare mærkelig, ham der. Han går bare ud og... Du står sådan lidt en mærkelig Det er min position. Nej, du står sådan lidt en mærkelig position, så jeg fatter ikke, hvorfor han går ud og sådan... Anticipator, du står der. Hallo? Hallo? To modder netværk, eller hvad? Nej. Nå. Det er A, faktisk. Han er ikke hvid, mand. Ja, det hænder, når man kaster en flash foran sin egen fødder. Ja, jeg Så tror, bliver han man blev hvid, den kom jo video. ud over. Det lå lige på kanten, ikke? Du bliver med, Super den ikke gjort vi Nå. Nå, altså, nu Ja, kan vi blå ikke. og lilla kører i B eller hvad? Ja, det kan vi godt. Det var tanken. Godt Køber lige vi ikke, med- eller hvad? Nej. Fuck, lige 2 sekunder, jeg er ikke med at stramme på min mus, mand. Jeg ved med det. Stikken der, de kommer op midt nu. Ja, helvede. Oh Han my er God, ramt. de fucking... Jamen, jeg Jeg er kommer ind død. mod dig midt der. En short. Kort. 2 banan. Og B. Under balcony. Nice. Det er godt. 51 OP på B-side. Det går nok for ben. Ind vores spawn. Det. Det ligner, gik mod library. Seriøst, du. Han der er. Hvor er det sygt der. Ham der var OP. Lena gik ned pit. Sygt, at de løber hele vejen rundt. Ham der var Arkemart var på site, men det er svært at sige, hvor han er nu. Kom igen. Hvad gør han? Og det var Killer Mike, det var den, der vandt en Grammy, sgu da. Nå, skal vi lige have fokus, så vi lige kan nakke dem? De er ikke særlig gode der med. Nej. De har 2-0 kills jo. Nå, ham der spawner der, det er Filmor. Hvis han kaster en smoke der, så smoker han bananen. Bare jump throw. Så kan de ikke ilde bananen i hvert fald. Så kan jeg gå ud og nader hele lortet, uden at blive nakket. Jamen altså, hvor er det sygt, mand! Han gør det hver gang, mand! Mikkel, pas nu på. Jeg har været kørt. Hvor man står nu bare her for helvede. Han er hurtigt kort. Ude på sejlet nu. Okay. Der er resmoker igen. Jeg har en fucking scout klunk. Fuck har du scout, du tager bananen, bror, mand. Jamen, skulle det fordi, jeg vidste coffins, hvis de vil presse op. Lige sound. Så er han nødt til at spille defensivt. Smokes af. Jeg smoker lang af. Der er en lang. Close. Nice, han død. Apps. Jeg har kit. Det var også. En på side, en apps. Hvad er det der? Tiden. Ja. Fuck, jeg tror det var...
Ej, sgu... Hvad laver han? Ved du hvad? Det er sgu ikke Han stemt. sad sådan der, Husk, ikke også? husk. Mod en AVP, Nej, bare ikke også? næste gang smoke, man. Ja, jeg skulle Næste ikke gang, steppet ikke også? heller. Så kigger du mod ham, ikke også? Og når han kommer ud næste gang, så dropper du dit våben lige, når han skyder, så skyder han våbnet. Kan man godt droppe det, imens man ikke har med Ja. diffuse? Ja. Det har jeg set en gøre, jeg så ikke Ja. gøre det. Det så for sygt ud, at han havde en AVP, både en AVP, så er Køb der op. diffuser, så kommer han frem, så kaster han våbnet ud i luften, så skyder han våbnet af helvedes til, og så får han bumpen. Løb op og lad os spille passiv. Rolig nu, altså kom nu op med humør, i stedet for det der negative. Ja, jeg er oppe på mig, men lad os spille passiv. Altså er der fucking helt i midten, altså rolig nu. Jeg blød i din penis. 2B. Kommer ind af Ja, sengen. bumpen B. Han død. Det er midt, han er så Penis kaldet. destroyer, så det kan man vel godt sige. Må død. Jeg kommer over til dig, Ravn. Ja, der er i hvert fald lige blevet smukket af i coffin, så der... Sidste AV. Jamen altså! Hvor er han? Hvor er han? Han er i sightet, han planter. Ui, jeg var lige ved at få lange hår på de lager. Hold Jeg troede, kæft. der var en, der var død der. Sidder han bare der, mand? Jeg troede, hvad fanden skete der? Jeg tror, han nogen, der fakede har plantet, fordi han troede, du var Er close. der nogen, der har kæt? Nej, vi har ikke gæt nogen af os. Et eller andet sted. Så er det bare diffuser. Altså, jeg spændte i ballerne der. Da han begyndte at kigge på dig. Det giver mig de padborder der. Ja, det Ja, det var gibbede også dig, der var kraftigt til med mænd, padbordet. Ikke det der nu. Så skal man passe på, hvad man siger her. Har du må ikke lige set dit M4-skin, så? Nej, du må Du købe det. Ravn, jeg går lige ud og kigger med dig med. Jeg vil gerne give 20 kroner for det. Du må give 200 Hvordan tager du euro for apps? det. Nej. Jeg går over short. Noget apps. Hvis ikke så bagved at bait mig, Sev. Kom herop foran. Så du vil hellere bait mig, eller hvad? Det er ikke noget med at bait, så står vi begge to og har samme position, og de er klar på det. Sidste apps. Han havde ekko ham der. Luksus. Skal du stå og bait mig? Nej, vi står begge to fremme. Pas på med at diskutere for meget under game. Du skal du ikke droppe et eller andet dildo til mig? Hvis I gider holde jeres kæft, men hold kæft. Holy shit. Det er bare Sev, der brokker sig. Han er sådan lidt Du kæft, Mikkel, din fucking bøsserøv. en knifer, der er i ryggen nu. Det er det. Så finish jeg dig. Oh! Så gå op på tight. Oh! Ops B. En. Så må det køre. Jeg ved det ikke. Der var en kylling. Ja. Fuck, jeg fik et chok. Kom nu. Hvor det så stukker der. Det er smukt spillet, man. Nå, kan vi lige få en instasmoke bananen, Sev? I kan begge to gøre Hvor det. skal Både jeg Sepper sigte og den? Tweet skal gøre det. I kan begge to gøre det. I skal bare kaste i hovedet på ham. Okay, så gør jeg det, jeg gør det. Bare jump through, ikke? De to spawns, Tweets og Sepp har, der kan man altid gøre det. Du kan ikke, Mikkel, så. Nå. Smoker, skynd dig. Fuck, en flot smoke. En apps. 3 gange. Kom ud, pas på. Mange midt. Boiler.
Oppe. På side, eller hvad? Jeg dør. Okay, blødt. Det gør han heller ikke. Liv lang. Jeg så 3 gange nu. Ikke rotere. Okay. Oh my god, boiler sidste. Ikke dødus. Bare blevet. Short. Du er bøsse, hvis du dør. Masser af tid. Var han short? Det var der sidste, der lyde. Han har ramt 2 gange. Nice! Der er VP her med. Det var lige ind i crosshairen. Lige til venstre der. Lige til venstre for dig. Nej, vi har rent med penge. Med masser Jeg af kan smide en. Ej, vi har rigeligt. Nå, der er Kan vi få en insesmuk bananen? hvor den nu skal stå. Er det ikke Twitch, det her? Jo. Eller Twitch. Er det Twitch eller Twitch? Twitch. Men bestemmer selv. En apps. Ej, hvor er det sygt det der, mand. Få en bananen. Det er bare rotør, eller hvad? Gik sjov, ja. Han gik ned til rampe. Fed. Kort. Han er fremme korten. Står bare defensivt CT og hygger. Boiler. Ej, jeg skal lade være med at fucking peek det lort, seriøst. Sidste lang. Det der round. Nice. Jeg skal bare være med passiv. Hvor er du? Ja, tak. Dealer Destroyer, kan du ikke droppe? Jeg er sikkert, Det er sidste rundt, mand. Kan vi få en smoke op igen? Den er blevet vild med, den smoke der. Lejlig. Du er helt tosset med den. Ja, den er lækkert. Lige så det giver i padwarderne. Ude. Det er mere Twitch. En apps. Midt. Kom her, kom herover og boost mig, kom herover og boost mig selv. Der er en der. Det er sygt. En op midt. De er begge der, begge. Nice. Nederlag, nedrykningskamp, står der på mig. Så kommer du ned på 20.000. 19. Og du... Nej, for den går på 20.000 lige ud først. Åh, det er selvfølgelig true. Hvad gør vi, gutter? Hvad gør vi? I kan bare køre secondary til midt til lang. Jeg skal nok smoke alt muligt med den her. Vi skal bare tonser op igennem secondary. Han peaker 100% ham der. Han er på korten. Og vi kører bag. fuck. Der er en, der løber bag. Kom. Ja, en lang. Fortsæt. Go. Undskyld. Du er 7 skud. Plant det lart. Den er coffins. Kan du shoulder peek, Ravn, så den ikke bliver sat derfra? Det er så banan. Ej, hvor er du sindssygt fed me more op.
Stod din mor op? Okay. Spænd ballerne, Fillmore siger bare, spænd ballerne. Okay. Eller de kommer på penis destroyer efter dig. Skal vi lige nade med den og... Balle sammenklask og penis destroyer. Det kører bare. Ja, de netter med den, tror jeg. Han er low på kort toppen af. Nå, skal vi bare køre på den? Vi kører på den. Måske en mere close. Han er nu. Oh my god, man. Roterer for af nu. Det kan godt være stack. Pas på. En af I døde. Har vi tjekket hele B her? Også inde i church? Ja, jeg har tjekket det. Ah, okay. Der er høner her. Køler her. Godt. Ja, det havde jeg fortjent. Nå, skal det komme og færdiggøre dig? Det havde jeg fortjent. Jamen, med alt det team damage, jeg laver det, men det er fordi folk de render ind foran mig hele tiden. Du er da ikke blevet skudt. Det er jeg. Jeg er blevet skudt Fuck mange gange. saver. Fra ildet. Han saver en divi, eller sådan noget. Han er ramt 31. Jeg ramte ham med 20. Helt midten igen, der er en der hopper forbi. Jeg kan godt prøve at hoppe lidt på den på B. Men det er måske film i morgen op, der er god til at hoppe på den. Film me. Jeg vil gerne fyldes lidt op. Jeg måler og Siger det klar. bare. Sammen ballerne. Der er en lang, der er Han en løb kort. tilbage. Han løb tilbage. Af helvede. Der er en kom bagfra. Der er low. Jeg skal tjekke, når det begynder at komme bagfra. En Der er op. 3 sidet. Jeg tror, der er 3 på sidet. Jeg tror, der er mange. Ja. Du fik sgu lidt hovedskud der, Ravne. Ja, sådan det. Her, det vil jeg gerne have en i sækken med. Jeg går bare med. Til at holde dør, fordi de pusher ud nu. De prøver noget nyt. Jeg vil bare holde døren. Der, den der gamle bil der. Jeg rammer ikke en fløjtende fis. Green apps der. Ind med apps. En kort. Han er over på lang, ja. Fed apps. Så A, kom. Noget kort. Rigtig lort, det smuk. En kort, han er low. Kom en langer, kom en langer. Han kan godt gå op i apps som der. Korten. Ja, godt det der. No, skade om 73. Ja. Low betyder bare, at han er ramt. Så gør vi lige det samme igen, en i sækken. For ellers så mister vi pushen.
Det må så være dig selv. Du er close. Det kan jeg ikke lide. Jeg er helst op med. Det kan du selv være. Det kan du selv være. Det kan du bare selv være. Haha. Kør. Jeg er ikke med. Han er low ham der. Ad pick. Jeg tager det. Sådan. Var bump med cirken. En short. Mindst 2 B. Tak for det. Skal du Så blev ved, mand. Jeg tror ikke, han var nakke. Hele vejen. Ja, vi gør det hele vejen. Vi vinder sgu. Det ravnede billeder. Ikke noget... Må jeg gerne få Jinx lov at nu. spille AVP for første gang i dag? Vil du auto? Nu er jeg jo spiller, ikke? Vil du auto i Det stedet var for? forkert. Den er broken. Nej, Auto, det skal den vi er også varm. Det er bare igennem væggene. Der er auto der. Øj, han er da. Jeg har både spærme i ansigtet og spist en granat. Du gik lige over for mig. En med banan. Hvad gør vi, Ron? En med banan. En af. Jeg har faktisk en legendar... Der. Nej, det. Ja, men jeg tror sgu, der holder mig, mand. Du fik sgu kill der. Og gutter. Godt, hvad jeg ikke har en hjerne, ikke? Men jeg har faktisk en idé. Vi kan push mid til A. Var det bare det? Det er jo noget af et hjerne. Det er det, vi gør. Holy shit, man. Hvordan Det er godt, hvordan kom du frem til det? Det ved jeg ikke. Han har tænkt over det i 3 runder, bror, mand. Ja. Det var godt. Åh. Pusher bananen. Peg på! Fuck. Okay, hvis du clutcher den der, så får du et billede af dus' søster. Nøgen. Han får mig gennem dig. Du satte mig tæt på. Fuck, men jeg vil gøre alt for et billede af Duses søster. Nøgen. Hvad? Pusher også. Helst den mindste. Ej. Pause. Holy shit, man. Jeg Nå, melder du er glad dig. for at være offensiv B her. Jeg synes, vi skal købe nogle nades, og så nade stack ind over væggen. I skal ikke nade op bag tønderne, I skal nade op bag væggen. Ellers så rammer vi dem. Men så skal vi altid til at spise en granat. Nå, nej. Ja, så det, men de spiser vores også. Okay. Det er en god trade. Der er hurtigt frem her. Jeg kan mærke, at jeg får ace nu. Jeg kan mærke, at de boys. En mere sighted. Gutter, igennem for helvede! Jamen for helvede. Jeg har Der ikke er ikke noget noget armor. det der. En af gangen, mand. Det kan ikke passe mig. Ravn, vi bare pusher igennem. 2 tøver og en Fik står en stille. rulle. Jeg har ingen armor. Jeg må lige sprunge. Men derfor skal vi købe Kevlar. Ja, sidste base. Så er det bare tons. Godt spillet Twitch. Okay. Hulkhoden. Forhud. But with wallhack. Fuck you, nap. Jeg står pit. Box. Han er kort. Ikke kick dus! Han er fremme. Han er inside Twitch. Hello. Spil tiden. Han går ikke på den. Åh! Ja, tak. Ej.